Jeg hedder Violetta Hansen, jeg arbejder på Aarhus Universitet. Jeg er seniorrådgiver, og jeg måler radon i det grønlandske boligger. Jeg kan måle blandt andet med den radondetektor eller den radondetektor. Radon er en radioaktiv gasart. Det dannes i klipperne under boliggen. Det trænger op i husen, og det kan koncentrere til en høj niveau. Og vi kan ikke se radon, vi kan ikke dufte radon, vi kan ikke smage radon, men den er i hver enkelte bolig. Og den er vigtig at måle radonkoncentrationen inde i boliggen, fordi den er radioaktiv gas, som jeg sagde, og det kan også påvirke vores sundhed. Blandt andet WHO har klart og tydeligt studie, længere end 25 års studie, som viser klart og tydeligt, at radon er en af årsagerne til lungekræft. Og det er derfor vigtigt, at vi måler radon i arktisk miljø. I Arktis, også her i Grønland, har vi længe til vintertid, måske 6 måneder, hvis vi sammenligner med de varme lande. Vi befinder os i husen i en længere periode, og vi er eksponeret til radon inde i boliggen. Og det er derfor virkelig vigtigt at måle radonkoncentrationen inde i boliggen. Og udover det, så har vi også klimaændring, som påvirker permafrost. Og permafrost fungerer lige nu som en barriere for radon, og det kan ikke trænge op i boliggen. Men i fremtiden, når permafrost forsvinder, fordi det forsvinder det på grund af klimaændringer, det kommer til at betyde for de grønlandske boligger, men også for vores sundhed. Vi er interesseret for at samarbejde med befolkningen, og vi leder efter befolkningen, som kan åbne dørene til deres hus for os, for at lave radonmålinger. Og det laver vi radonmålinger med radondetektor, og vi har behov for at lave de målinger fra oktober til april. Vi kommer med gratis detektor til befolkningen, 2 detektorer i hver enkelte hus. Vi kommer tilbage med resultaterne, og vi kommer til at rådgive i tilfælde, der er behov for, for eksempel hvis vi måler for høj radon.